jeg ser jo også en tendens, og det ved jeg også nogle af mine følgere, det er, at unge drenge, især på blandt scooter og tuneskooter, at der tit bliver uploadet for eksempel sådan noget YouTube-klips med, at de stikker af fra politiet, og så uploader de det efterfølgende. Ja. Hvor slemt ser du det, sådan et fænomen er, når man er ung, 15-16 år, og man har en tuneskooter, og nu tænker man, nu bliver man stoppet af politiet, så stikker man af i stedet, og så vælger man at uploade det efterfølgende. Altså, vi ser desværre jævnligt, ja, at nogle af de her unge drenge, primært er det jo drenge, det er meget, meget sjældent, jeg oplever det piger, der kører på en tuneknallert. Jeg kan ikke engang huske, hvornår jeg siger, så stopper en, der kører på en tuneknallert. Men hvis det er jo drenge, at de tuner de her knallert, fordi de gerne vil køre stærkt. Ja. Den del af det kan jeg egentlig godt forstå. Det er jo fascinationen ved at køre stærkt og så videre, men så skal man ud på en bane. Så skal du ud og lave et eller andet sted, hvor du er en klub, hvor du kan køre stærkt på en bane og virkelig vise dine evner. Ja. Det farlige er, at det foregår ud på gader og veje, hvor der er andre trafikanter. De risikerer jo selv at komme galt afsted. Det ser vi desværre ret tit. Eller andre kommer galt afsted. Så det er det forkerte sted, ja, de ønsker at lave det der. Jeg kan godt forstå fascinationen af det. Jamen altså, dengang jeg selv var knight, altså ja, var, jeg tror, jeg var 16 dengang, man kunne ikke få kørekort, der var 15 dengang, der havde jeg jo selv tunet min knaller, der er pillet skiven og haft nogle hurtige knaller, og nu er jeg jo blevet langt ældre, siden jeg er 26 nu, ikke? Hvor at jeg har et helt andet syn på det, og jeg tænker tilbage på det, jeg gjorde dengang. Jeg kunne også finde på at køre uden hjelm og sådan noget dengang, hvor at nogle gange så møder jeg også drenge i min hjemby, hvor de sådan kører op til mig og ser, at de kører på de tuneknallert uden hjelm. Ja. Og der siger jeg altid, pas på jer selv, drenge, husk hjelm, ikke? Og ja, det siger jeg til dem hver gang. Men det er sådan lige, fordi man tror, man er udødelig, når ja, man er under 25 jo. Og der sker et eller andet ind i hovedet med mennesker, især mænd, når vi fylder 25, føler jeg. Ja. Og så finder vi ud af, at vi ikke er udødelige længere. Så det er bare, hvad kan man gøre for at ligesom nå ud til de unge? Jeg tror, altså nu når du siger det, det synes jeg super fedt at høre, ja, du er en rollemodel for mange unge, og der ja, er det vigtigt, at de her rollemodeller dels fortæller om, at de selv har gjort det, ja, men de har fundet ud af, at det var tåbeligt. Altså, du har været heldig, at du ikke kom til skade. Meget heldig, men du kunne lige så godt være et af de tal i statistikken, vi har, der er blevet slået ihjel. Fordi præcis, det sker. Jeg er væltet på min det sker, altså det, ja, det kan jeg love dig. Jeg kan give dig en lille episode, så jeg vil komme ja, i tanke kom med det. Jeg underviser jo selv i knallertkørsel. Ja. Så jeg har en masse unge, der går igennem hos mig. Og stadigvæk? Ja, det gør jeg stadigvæk, okay, fordi jeg synes, det er sjovt. Ja. Altså jeg behøver ikke at gøre det, men jeg kan godt lide, jeg har fire hold om året. Jeg har simpelthen ikke tid til mere. Men jeg holder fast i de der fire hold, fordi fire gange om året får jeg seks unge mennesker på 14-15 år, ja, som jeg har i forløb på 24 timer til knallertkørekortet. Og det fortæller mig en masse om, hvad er det, de tænker på, og hvor er ungdom henne? Ja. Og jeg synes, det er sjovt at være sammen med dem. Jeg synes, det er fedt at få den her snak, og gå ind og snakke om de her knaller, og så håber jeg selvfølgelig, at jeg præger dem til ikke at gøre det. Så, for at gå tilbage til historien. Ja. Jeg har sådan et hold, og så går der lige en lille måned eller et eller andet, jeg er ude og køre patrulje, så bliver jeg kaldt op og sagt, der er sket et færdsfølge med en knallert og en bil i en lille by uden for Ringsted, og jeg var ikke så langt derfra, så de siger, så kan du lige køre ud og tage det første stød, som vi siger, indtil der kommer en patrulje frem, så vi skal optage rapporten. Da jeg så kommer derud, så holder der en bil ud på vejen, og i siden på den her bil, der ligger der en knallert, og så er der tre unge knægte, der ligger og ruder på kørebanen. Ja. Og så tænker jeg, har de alle sammen kørt? Hvor de andre knallert? Det var min første tanke. Ja. Det viser sig, at de alle tre har kørt på den samme knallert, uden hjelm. Nej. Kører ind i en skov, for enden af skoven, så er der en vej, altså en vej, der kommer bilen kørende. Så uden at sætte farten ned, så drøner de her tre knægte ud på den her vej. Forbi vigepligt. De stopper ikke. Oh, okay. Ja, det skulle nej, de jo gøre, for de kører ja, ud fra en skov ud på en landevej. Ikke? Ja. Direkt ind i siden på den her bil. Det er farligt. Det heldige er, at bilen kører ikke så stærkt. Det andet heldige er, at de rammer bilen i siden, så de ligesom glider langs med bilen, og faktisk bliver væltet af det her knaller nede på kørebanen, ja, og når for at sætte farten af, og der er faktisk ikke nogen af dem, der kommer noget synderligt til skade. De får lidt blå mærker og så videre. Det næste, der jeg kigger på den, ham der kører knaller, det var en af mine elever. Nej. Ham der sidder bag på, det var en af mine elever. Ja. Og så var der en, som jeg ikke kendte, der kigger på den. Der fik de altså en skideballe. Ja. Det kan jeg godt love dig for. Ja, det kan jeg forestille mig. Jeg tog lige sagde, I kommer lige herhen, vi går ja, lige rundt om hjørnet, og så siger jeg, bip, bip, bip. Er det, I laver, mand? Ja. Hvad er det, I har lært? Ja, det må du undskylde, hvad er det? Og vi kan ja, godt se, det var tåbeligt, det siger. På pokker, I kunne have blevet slået ihjel. Hvad de kørte ind foran bilen, så er det altså kommet alvorligt til skade. De rammer den heldigvis i siden, ikke? Og jeg tror, den her oplevelse har været en øjenåbner for den. Og ham, den stakkels bilist, han var helt ud af, og var så ked af. Jamen, jeg kunne ikke gøre for det. Nej, det kunne du ikke. Det er jo ikke din skyld, ikke? Og det kunne da være gået galt. Ja. Meget nemt. Altså, slår du hovedet ned i kantstenen,
så får du åben kraniebrud. Ja. Og du kan dø af det, og hvis du ikke dør af det, så får du en alvorlig hjerneskade. Ja. Har du hjelm på, så sker der stort set ingenting. Ikke? Mm. Så det med hjelmen, det er altså tåbeligt. Ja. Også, nu går vi lidt videre så til de voksne. Ja. Nu er det lige pludselig motorcykler, fordi der var et fænomen på YouTube på et tidspunkt, jeg ved ikke, om du er faldet over det, en gruppe, der hed Resist, hvor de uploadede decideret på deres motorcykler, hvor de decideret kørt fra politiet og kørt op mod 300 km i timen. Han er vist blevet fundet og varetægtsfængslet og fået en dom for det. Mm. Men altså, det er jo sådan et fænomen, jeg både ser i Danmark. Nu kom den første i Danmark der. Det sker også i Sverige i højere grad, hvor folk kører fra politiet og uploader på YouTube. Altså, jeg tror faktisk, det der fænomen, hvis jeg husker rigtigt, det startede med, jeg kan simpelthen ikke huske, hvad han hedder, men det var en fyr i Paris, som startede med, der er sådan en ringmotorvej om hele Paris. Så trenden gik ud på, hvem der hurtigt skulle køre på den her ringvej. Og der snakkede vi altså hastigheder på den forkerte side af 260 km i time i gennemsnit. Ja. Og han blev slået ihjel til sidst. Og så var der andre, der fulgte med. Så mener jeg, at det flyttede over i Sverige. I Stockholm var der også i fyre. Og nu er den kommet lidt til Danmark. Og jamen, jeg kan kun på det skarpeste tage afstand. Altså et, de dør selv på et eller andet tidspunkt. Simpelthen to, der ryger altså andre med i det. Og det har det gjort ved flere af de her situationer. Ikke? Og det er selvfølgelig dybt forkasteligt. Hvis man vil, så kører du på en bane. Ja. Eller deltager på det her raceløb, der hedder Isle of Man. Hvor du kører på en ø. Jeg kan ikke huske, om det er Skotland eller sådan noget, på almindelige gader, og det er bare spærret af, og så kan du få lov at vise, hvor dygtig du er til at køre på motorcykel. Det hører ikke til på vejene. Mm. Altså, du kan komme kørende en gang med din familie, når du får kone og børn, det. Og så kommer sådan en idiot banker op i dig, og så går det galt. Jamen altså, jeg så også i de clips, der han hånede sådan lidt politiet, men jeg følte lidt, det var lige omkring dengang, at der var kommet den nye vanvidslovgivning. Så jeg, på en eller anden måde, så tror jeg, at han protesterede imod den der vanvidslovgivning ved selv at gå ud og køre vanvidskørsel og vise, at politiet ikke kan stoppe ham. Og det kan vi jo ikke. Altså, hvis folk de kører med 300 km i time, vi har jo ikke mulighed for at stoppe dem. Nej. Og vi vil heller ikke. Altså, jeg kan give dig et andet eksempel. Altså, det er ikke mere end et par måneder siden, jeg var med til et stribearrangement i vores område. Ja. Og da jeg så kører hen mod stedet, så kommer der en sort BMW kørende imod mig. Og jeg kan bare se, at han giver den altså gas. Så jeg vender om, og der kører jeg så ikke på motorcykel, der kører jeg vores civile videobil. Ja. Og følger efter den. Og jeg tror faktisk ikke, han registrerer, at jeg følger efter, fordi vi kører virkelig stærkt. Da vi går ned på motorvejen, der går et splitsekund, så kører vi altså over 250. Hold kæft. Det var den og jeg bil. Prøver at følge efter, men han lægger fra, og jeg kan se speedometer på min Mercedes. Den viser 273. Ja. Og så kører han ved en frakørsel, og der vælger jeg at sige, nu stopper jeg. Ja. Fordi hvis jeg følger efter ham derop, så er jeg bange for, at han kører lige så åndssvagt ind i byzone. Ja. Og sætter andre mennesker til far, ikke? Så jeg stopper bare simpelthen det, at vi har gemt videoen, vi har været efter ham flere gange, og jeg er overbevist om, på et eller andet tidspunkt, så får vi ham. Men I kunne ikke få ham ud for nummerpladen? Jo, vi har registreret de ting. Ja. Jeg vil ikke komme så meget ind i det nu, fordi der kører en efterforskning på det endnu, men vi har en rigtig god formodning om, hvem det er. Politiet Vestegnen, hvor han, det er det område, han primært kører i, er også i gang. På et eller andet tidspunkt skal vi nok finde ham, og så har vi alle de ting, vi har, og så må vi selvfølgelig lægge det frem og se, hvad vi kan bevise. Men det er jo ekstremt. Altså, han kører på et tidspunkt, tager han nødsporet med 180 i timen, inden om bilerne. Ja. Jeg bliver så ude på vejen, og så det er sådan set der, jeg sådan får lidt afstand til ham, fordi jeg er nødt til at vente, til de andre flytter sig. Jeg kører ikke i nødsporet med 180 i timen. Nej. Og så kommer jeg op, og der drejer han så fra, og så tror jeg, at der ved han, at politiet efter. Det er jeg overbevist om, fordi der har han luret, hvorfor bliver den her Mercedes med at køre efter mig. Og så stopper jeg, fordi det bliver simpelthen for farligt. Ja. Og det er jo marginaler for, at det går galt i de her situationer. Ikke? Og der er nogen, der bliver slået ihjel i de her steder. Ja. Formentlig ham selv, men desværre formentlig også nogle af de andre, som han måske rammer i den her sted. Ikke? Hvad tror du, der gør, at de vælger at gøre noget? At de vælger at køre så sindssygt? Hvad tror du, der sker oppe i hovedet på de mennesker, der vælger at gøre sådan noget? Der skal jo nok have fat i en psykolog, men der er jo nok nogen, der har den her ønske om, i det ekstreme, altså hvorfor kravler man op af en lodret klippeside, uden nogen form for sikkerhedsudstyr. Ja. Der har man et ønske om på en eller anden måde at være i kontrol, tænker jeg. Det er bare min lommepsykologi. Ja, det er fedt. Og jeg tænker også måske her, at man har en eller anden ønske om at vise, at man har bare styr på det. Men det her har man desværre bare ikke i trafikken. Mm. Det er ren held, og ikke et pænt andet, at det går galt i ham, jeg lige fortæller om her. Ikke? Og det samme med ham, du nævner her. Det er jo ren held. På et eller andet tidspunkt, så er der bare en anden, der overser ham, eller trækker ud foran ham,
Og så når han altså ikke bremser ned, og så er det slut. Ja. Det er det simpelthen ikke. Så man kan kun bede til højere magter, om man holder hånden over ham, ja, fordi så det ikke går galt for ham eller nogen andre i de her situationer. Ikke? Thank you.